Hej Sofie. Hej. Hvad er der? Jeg er bare sådan lidt utryg. Hvorfor er det utryg? Solen skinner, og vi sidder ude i haven, og alt er dejligt. Nej, alt er ikke dejligt. Hvad er det, der ikke er dejligt? Jeg har ikke lyst til at snakke om det. Hvorfor har du ikke lyst til at snakke om det? Nej, du griner. Jeg griner tit, men jeg plejer da ikke at grine af dig. Alle griner, når jeg fortæller dem om det. Og i skolen og alting, de griner, griner, griner. Men, Sofie, kan du ikke prøve at fortælle mig lidt om det bare? Så bare en overskrift. Må. Er må din overskrift? Ja. Hvorfor? Fordi jeg bare må gøre nogle ting. Okay, hvad? Jamen, jeg må også gøre. Jeg må spise, og jeg må drikke, og jeg må sove. Og jeg må også gøre nogle ting. Ikke sådan. Hvordan så? Dumme ting. Må du gøre dumme ting? Altså sådan gå og slå? Nej. Altså, jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår det. Det er fordi, det er noget med tal. Er det noget med tal? Nej, det er noget med tal. Okay, noget med tal. Tre. Helst tre. Jeg forstår det ikke. Det vidste jeg, du ikke ville forstå. Men jeg tæller inde i mit hoved. Jeg tæller hele tiden. Jeg tæller alting. Hvad tæller du så? Jeg tæller havestole, jeg tæller blomster, jeg tæller farver, jeg tæller tag, jeg tæller sten, jeg tæller et børn, jeg tæller sløjfer. Og så må du have travlt op i hovedet, hvis du skal tælle alt det. Jeg hager hele tiden. Men hvorfor tæller du det? Jeg ved det ikke. Det jeg samler på træer. Samler du på træer? Mm. Jeg vil ikke sige, at jeg ikke forstår det, men jeg vil virkelig gerne forstå det. Kan du forklare mig det? Altså. Det er ligesom, at det er vigtigt for mig, at der er tre af alting. Og det er farligt, hvis der er fire. Så hvis jeg havde fire havestole her, så ville det være farligt. Og fordi jeg har tre, så er det godt. Ja, nemlig. Forstår du det? Altså, jeg forstår, at sådan har du det. For mig er det lige meget, om der er 10 eller 14 eller 50 stole. Ja, sådan er det for mange. Men ikke for mig. Jeg tæller hele tiden. Ved du, hvorfor fire er farligt? Nej, det ved jeg ikke. Nå. Så det er ikke, fordi du engang har oplevet noget med fire, hvor noget var uheldigt eller farligt eller noget? Nej, der er mange ting, jeg har det sådan med. Nå. Hvad kan du ellers fortælle mig? Er der andre ting, du har det sådan med? Altså, hvad sådan? Bakterier. Ja, jeg synes også, bakterier er farlige. Og jeg kigger tit på mine hænder og tænker, bare de ikke er beskidte. Nå, hvad for nogle bakterier? Alle bakterier, Vibeke. Og jeg er også bange for det, som andre er bange for. Jeg kalder det spot. Spot? Hvad betyder spot? Det er ligesom en lille stemme inde i mit hoved, som hele tiden spotter alt, hvad man kan blive bange for. Og så bliver den bange. Og så skynder jeg mig at gøre noget sådan, at der ikke sker uheld. Så du tror, at hvis der er fire havestole, så betyder det uheld? Ja, det betyder, det tænker spot ind i mit hoved. Så spot er ligesom en person ind i dit hoved? Ja, lige herinde. Der sidder en lille person, der hedder spot. Og han spotter alt, hvad der er farligt hele tiden. Altid. Okay. Og så når så spot siger, det der er farligt, hvad sker der så? Så er jeg på den, så kan jeg ingenting. Så kan jeg ikke gå hen og sætte mig i en stol, og jeg kan ikke gå ind i klassen, hvis der nu kun er fire elever, eller der er mange ting, jeg ikke kan. Nå. Kan du gøre noget ved det, Sofie, når du har det sådan? Nogle gange, så kan jeg sige til mig selv, Sofie, det betyder ingenting, at der er fire. Og så kan jeg godt gå ind i rummet. Hvorfor gør du så ikke bare altid det? Vibeke, du er lidt bange for edderkopper, ikke? Altså, jeg er ikke bange for edderkopper, men jeg synes da ikke, de er så hyggelige. Jeg synes ikke, de skal kravle rundt i mit tøj, for eksempel, eller sådan noget. Nej. Og hvad så, hvis der var en edderkop i dit tøj? Ja, så vil jeg flå tøjet af og få den splattet op ad væggen. Ja, men man kan jo ikke splatte fire elever op ad væggen, vel? Nej. Så hvordan vil du have det, hvis edderkoppen skulle blive ind i dit tøj? Jeg tror ikke, jeg ville kunne tænke på ret meget andet, end at kravle en edderkop rundt ind i mit tøj. Nemlig. Og nogle gange kan jeg tage mig sammen og tænke, jeg skal tage mig sammen, ligesom at du skulle, hvis du nu skulle tage dig sammen og ikke flytte edderkoppen. Men jeg kan ikke tænke på noget andet. Og så begynder spot
Og hvad siger så Spot? Nogle gange fortæller han mig faktisk, at jeg vil dø, hvis jeg ikke gør noget ved det. Siger han så, siger Spot så, Sofie, hvis ikke du flytter en stol, så dør du. Ja, faktisk. Og min krop reagerer ligesom om, den faktisk er ved at dø. Høj, det lyder ikke sjovt. Det er bestemt ikke sjovt. Det er en dum Spot. Men det hjælper mig at kalde den her Spot, for så er det jo ikke mig. Så kan jeg ligesom bedre sige, ja, her Spot siger, det er farligt, men Sofie er modig, så Sofie bliver her alligevel. Og det hjælper dig. Nogle gange, ikke altid. Nogle gange, så må jeg bare flå tøjet af, ligesom du siger, altså, eller flytte en stol, eller gøre et eller andet. Men det hjælper faktisk at snakke om tingene. Det hjælper at sige, at det er sådan, man har det. I starten gemte jeg det hele indeni, og jeg var altid bange for, at nogen skulle opdage det. Det er jeg ikke mere. Nu siger jeg bare til ham, at jeg har en her Spot ind i hovedet, og han siger alle mulige ting til mig. Tit er det løgn, men her Spot får altid min hjerne til at tro på det. Og så fortæller jeg dem lidt om edderkoppen, ligesom jeg lige har fortalt dig. Det kan være, Sofie, jeg synes faktisk, du er meget klog. Tak. Jeg troede, jeg var dum, fordi jeg tænkte sådan nogle tanker. Nej, jeg synes, du er klog, fordi du tænker sådan nogle tanker og tør snakke om det. Åh, er klog? Tak. Tak, du Vibeke, tak. Det vidste jeg slet ikke, man kunne være klog, når man tænker sådan nogle skøre tanker. Men det er jo ikke dig, Sofie. Det er jo Spot. Ja, det er jo Spot. Spot on. Nå, jeg må videre. Ja, du må videre. Ha' det godt, Sofie, og held og lykke med det. Og tak du. Jeg øver mig hver dag. Hej hej. Hej hej, Sofie.